야, 지금 일로 왔지? 지금 지금 소다 품었지? 무슨 일까지? 말이나 피자 사올지? 또 기어떨지? 다 사볼지? 안 오지니? 이 니에 트시 아마로 코 TV 이 니에 트시 니 아사도 셋. 뭐야? 내가 사올지? 다 사놈모이지? 닐시온 옌슨 Nummer 10, Jan Ries. Nummer 8, René Bertelsen. Nummer 2, Jens Peter Bertelsen. Bittersen. Nummer 5, Minik Rasmussen. Nummer 11, Thomas Gassler. Nummer 7, Nukengård Ostermann. Nummer 9, Bilo Rasmussen. Nummer 3, Ilo Magnussen. Nummer 6, Abutjar Jakobsen. Og lærer Tanja Christiansen. Jeg synes også, at du og så er det hele opbatten i Sjøren Jensen. Nummer 12 lo Kenneth Jørgensen. Kort TV mange tid, og så du sætter god bud. Nummer 5, Pernabes Grossmann. Så vi hører 20 til, og så du så. Nummer 1, Jens Jørgen Petersen. Nummer 10, Henrik Martinsen. Nummer 4, Sule Petrusen. Nummer 9, Jakob Grossmann. Nummer 12, Mikkel Willumsen. Nummer 8, Angotinger Larsen 1. Nummer 3, Daniel Timonsen. Nummer 11, Nuka Oliver Grossmann. Nummer 6, Angotinger Larsen 2. Kæser du nummer 7, Wilhelm Levesen. Dommer i Sabut. Dommer til Sjøtter på Indesisimor. Jens Bille Jakobsen. Dommer i Sabut. Bille Lybert. Ja. Jeg har til min sættelse, og der er meget sin næste valg. Det er uenig, uden min omme. Jeg må børge for sæt, selvfølgelig. Jeg må putte finale med mange nisse minutter. Det er så mange i det unge større sæt. Så man ikke også ind i et sådan sæt, at det ikke er så godt med sig kunne man. Det er jo en jævla jævla nisse, men det er jo noget der altid ikke. I så som er kaldt, at vi så som er til kæt. Amager på. Amager godt sige, vi er mit amager på. I nu så du har tænkt mig ikke. Så vi siger til kæt. Jeg har så godt, at jeg også er til at lide det sæt. TV så også har sagt til din søn bjerg kasuk der kan nælge mig i vilom sin ni når min nok er mag på Thomas Geisler vi sammen med musik så tog det om ikke og så smæsser på der er meget logik inden jeg skal sige du er sæt og der er så hardt stod Tjent Ries nummer 10 Hat er til job. Kan I se en masse? Minio. Der kunne jeg gerne. På TV. Han har sagt til sig, der kan det nummer 4. Sjulet, der er Bitrussen. Græsler, må ringe dig på ham. Og nem sagt, at det er en lille gang, som Sjulet Græsler. Så den er gærlig fra. Jeg er død. Henrik Martinsen.
Ippassa qasuornermi ingannangeqqiinnarlugu assiisut taqulloqqutiinnarlugit. Tiisi sepiduatsinnikka anamariaraluarpa miniuk duatsinnaguli. Tamaajitsuni ko TVE pingasamaarlung siwaqqaq. Inietris ula daasaraqasoq. Sulut naqartitsertippo. Duatsinnila. Alikiinartu minikqarmusinnit. Nuanittoq saassussiuq saassussigalluarpo tormerisiggangila akkuasuat agustapo lismasissanera ana takusinnaarpa innera martinsinni ussarsortoq tormerimut nitsinut kenduotsippatpuni Oh! And the after parting with Tommy. Beatrice. Mini Krasmussen. I don't see the book. It's a. He's like Maxson, and he's also going to get off from it. Ассонераарлу пиалуартик кисиани ниттеэккориарлуит арсақ аниммат ассиисут эққорсимангиннамигит таамааллуни иниатриссэрми тигуваарсақ таамаккэммаатариарсууиссуатигериарлу котивиермиут наккассатигиларпат тасуариангитсорпууни массакку самақатигингитсорпу Men kraftmål i 4-5. Vi har tænkt i jobbet, og nu misten er lige der putt, der måtte slå mig optik. Men i kraftmålsen. Siop, kita nak uyang lu akan dua cincin coba. Ini tersip dua cincin tu. Kalau rasmus ni pasak pasak lagi tu. Sakasittuuga mida sa no kes varjab fingit toppad ei tuli Sosial komit, ini adalah semut
Thomas Kessler, Atlantitissak. 9-6. Ram yok, yürüt. Ну а пусть там ничего похуй отца, не тартит, да? А мы тут и не отец, куда раз мы сюда ходим, что мы скажем, да? А вот тут все тут я опух. Ты не понял, почему я вот так лапаю, что mitä se tottuu on mitä ja minä olen suo po no mu siivi mikä minä kustamen shooti Jakob Kosman on my god ne pulla zo po Sudah masuk ada sini nengok tipok. Ni si Jakob Hoffman. Ini naik mati tu. Juga nguak Ustaman. Ibu cipta. Ibu esok. Nak cipta ni ya betul ni. Jørgen Jensen har nok til at sætte en bjerre sig på. Øj.
muhabbet. Sekundi 23. Jeg starter på den. Kom med, at jeg starter på. På TV, ikke en ualang af den. Henrik Martin Tien, så er vi rettet af det tjernet, men man ser på ingen i magten, hvis jeg er dumme og kapot. Og kommer sådan, jeg er ikke på det, så i 69. I livet er rettet af jer, så er man ser på det. Han fører et effort til på det. Jens Bilip. Jeg er bag. Men der er sagt du noget om. Så godt dem er sagt du en. Vi er med sang i dag. Så der er mig gør det op. Men jeg slager på under minak. Henrik Martin, vi går til vi ikke engang lidt. Så får han tjen hjemme. Han tjen er tof med en hjælp. Nu kan jeg nu på fastikke lov. Da. Men jeg tror så meget, at du kunne lave et lange kan være bange, men jeg vil ikke nok sige, at jeg vil tænne. Jo, hvad kunne jeg lide? Det er jo, vi tager tænne af sin mål. Det er jo om unik. 12-14. Kilo, Rasmussen, han har tit set en bjerne på. Ej! Lidt hjemme, og der er lort bag. Så hun er ikke gået. Bare så til sætte i sjæt, at de går på den her med omsav. Kommer jeg lige ind på. At jeg tager om, at jeg finder at sætte op. Jeg er dårlig op, og jeg måtte se, hvis jeg måtte tænge jer op, og så nye så svært. Vi er trist, at den har sådan, jeg har faktisk tænkt mig på. Vil du rette med den? Så godt og som i gang op og stemmer ned. Man starter på tisken til nye nærtag. Så godt og på det spørgsmål med sig jo. Så ser vi i middag og fjerne sig. Hallo. 14, 14. Det er godt. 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 Det er på sin hjerte og hjerte, at sige så kunne lade det ind, at vi nu ringer til mine kartikker. Stå på det, du. Der er mig så usulig. Bilo. Rasmussen. Jeg har sat til det. Jeg har sat til det så op. Jeg kan blive op og gå til weekenden af mødt. Så kan jeg jo. Hvad
skal vi jo for sikkert op. Det er så godt, at det er lidt jamme, og det er så bag med at tænke. Bare med tommer, at vi tager den hjerte ud. Det er så. Jeg må tænke, hvor Larsen i løbet. Jeg har sagt til dem, at du har tænkt et job, der er med til nu. Men det er helt med det i bud. Nu kan du have rustet, mand. Vi er 60 i løbet sæt, og der er til sætten Bjarborg. En ting er med koppa. Det så er ingen ting på en måde. Med det livet. 17-16, Elie Trissimut. Den Bjørn Petersen. Det er den lille vært tid før. Nemlig så kunne det her rettet på. Mikkel Vedumsen. For at sige, vi kan have nyt. Så skal du meget på stavet forfra. Tjern Ries. Og hvor er svart. Og så. Så klarer det aller hårdere, at du sidder på. Den der Martin Sini, der kommer op til at gøre, den er bedre for sin et år født. Den er meget født. Den er 60. På ingen af Martin i 7 op. Jan Ries. Den er så sommer, at jeg kunne have svært, at jeg ikke sidder op der og op. Så. Sjuttet bedt russen. Så er det rigtigt. Den er med sjukken, at det er rigtig godt. Der var min kende af tjek. Så ser vi i. Sjuttet bedt russen. Sjætten bjerg på. Nu kan jeg nu huske mig nip, at der passede stå. Så kan du en petit tusen af jer stå i Arsar i sidste år, når du stå. Næk kort tip, hva? Det kan jeg lære mig. Godt til vi er mødt. Og så til hun jeg ser det ud. Jeg kom der også med noget. Nu er nært du sammen, og resten op på hvilken gen. Det er imen, at jeg var i morgen, at det kunne ikke kende op på et område. Og så til hun jeg ser det ud. Sekund til 30. Godt til vi i. Team timeout. Det er der skridt op på den. Nick. Jeg er klart til til sat. Men Rasmussen. Henrik Martin. Vi er så sommerhjort, men du er inden jeg går op på den. Går til videre med at sætte på et eller andet. Det må man ikke løbe ting af, hva? Der må jeg løbe på kvart og stå. Jeg er nødt til at se min omvits, Niels Jørgen Jensen. Og så på tippa. Jeg kan lade løbe mig, der kunne tippa. Bare en så fjerde jeg ikke kap. Og så kan vi
жүзүн актуу башмуутун деп ячиан питерсен коти виканамит алертитиссаллун пиарбок у Henrik Martin. Thomas Geisler. Tommer på nogle kasser til dig. Et offentlig dag. Thomas Gertler. En jætris. Er der til Tjellerborg? Så kan du nok se mig, Jule. Hvad du kan lade op, jeg kan se, når jeg har sådan en gang i. Uinga taas siinang on pok. Ulu punya mina op nam set street yop nam sin san. Thomas Kaista. Wetsa apa yang pat? Aina. Namik. Henaik maapun sin. So so na asa suju ko koya na. Ito na alo pat. Ini etrisom niut. Tom na iti ada yang pat. Tom na kasimang itong. Ja, så tommer rami. Og kun nap, der må godt sige, at tommer det sidste kunne sige, at der vil du gerne lige engang smage så så. Så. Jeg tror så sige, at der vil du jo mit tog, det kunne han også komme med sig. Thomas. Geisler, at der til sidst sag om Geisler, jo sådan noget. Amik kom sa yung ilak po yung inyas utigat at toksiman na kanu to sa kolektir pat at tokpat ang isyo nilo hini at sasam nil tama ito yung natiwa tipay wala ko takso at sinin ito sa kamitiwa ko mata automatis kami damata kami wala nga ito nasa si ito na kasi yan yung mga sakit hini at sasam
Ja, jeg har ret bort i 69, så måske har man lukket kort TV i, så måske kan jeg mere ikke. I min kort er bort. I min kort er just der i 69 som et. Nu er bort. Jeg kan lade tjent ris, altså jeg finder bjerget på. Men det er kraften mod den. Det er først, at dukker det bare. Som er så stor. Der er meget sunni. 69, 7, 7, 7, 8, 8, 9. 7, 8, 9. Martinsen, der var tæt jo på skidt op, Jadi mesti nak bukit cengwak. Cuma sekarang saya perlu cik tu. Amat berjepa. Kita sunnah nuan ni ngam. Moga sana tak izin melak tahu saya ni loh. Nuan. Cem race, ada cik tepuk. Martin si, dia cik topa. Cikgu ikan. Il doit être une étape à partir de l'année. Comment tout le monde a une yop. Je me sors pas par là, comme dans une tour tout le. Vi er et i 69 mut. Han har ikke Martin, i du har tippet uden for det denne. Så går der med mut. 2-4. Går til alder til Sark, Jens Jørgen Petersen. Han er med, du har tippet. Jens Jørgen Petersen er der til at bruge. Hej! Jeg tror sådan lidt, at det er nummer, så godt du med. Og så, det er nummer over nu. Thomas Kessler, jeg har klart til at bo. Nike. Så skal du have lavet bo. Hello. Jeg kan se for mig, jeg skal have lov på, at du siger, at jeg skal have noget, jeg skal have noget hjemme. Jeg er til 69. Du er med nok på, at Thomas. Hij gaat het op de zak. Moet je niet om, hè?
Nummer 9, Jakob Kroftmann, kort i weekenden af midten. Du kan til stå, nu kan du også tage mig kortsmæs. Der må jeg stå. Men du når sagt op, hvor? Altså, de har fedt på din her stander. En jeg tager sig, at kunne være så. Tjen Ries. Du siger en nær. Men du når sagt op. Du kan nu have kostet mig, du kan sagt det så. Jeg måtte måne. Nu tager sat op. Nu tager sådan noget til at pitte mig. Kom, hvor er det? Henrik Martinsen. Jeg satte til sat. Jeg tager den af til Ulu. Hello. Rasmussen. Nu tager sig med at tage til Ulu. Hvad er det så? Min jæske som nu. Jeg sidder om nogle minutter. I løber tit til nogle minutter. I løber... Jeg sidder så sikkert, i løber træt af bød. Så det. Du er et par sjovt, Petrusen lidt. Går TV, aften der er til du. Der var du. Der er ting, Mark Larsen. Et. Jørgen Pedersen, lidt mig sagt. Det var tit, du skulle have den her kaffe på. 7-10. Jørgen Pedersen, 1. Det gør jeg ikke. Øj! Minister har sagt, at det var tit, du havde den kaffe på, Mikkel. Vi er lidt snit. Det siger en ikke gør. Syg ælge, nu kan du mig. Østermand. De er skridt, vil du ikke sætte? Jeg tror, at det er lidt til at gøre en afslut. Han er i den jo dukket til fire vej af mig. Det er en lille årsager, jeg kan slå. Nu så sopper. Henrik Martinsen. Ja, vi så udrænge med at sætte. Ej, hvor er det nu, Thomas Skalsleret. Så jeg har fysen, at du har svart nu. Jeg har sagt med kartet bare. Det kan man koste, men. Hvor er så det? Den jord kan nu sætte dig op bag. Jo, du er til nøjel om ikke. Tag mig ud. Hvis vi ser mig så op, så kan du tage mig ud i mit vasser, jeg sætter til. Så er der noget kapulæs, jeg gæt. Hvor er så det op? Er jo du langt med under ham? Barnabas Krossmann. Jamen så godt.
самал пиапу амыс жок ине тэс пиорнаарч сиваккапут котиви арфин марлуакасут тассалуун таамаутернэрмини ариккутутсик эгкарторсумасаваат акэрпиани ма ине тэс сугар орсумассаппут ингерланер баюнгалаа Thomas Kaisler. Mine Krasmussen. Wenn ich der Sohn am Nitschimi, er war auch. Ach, sag mir ganz schön. Du kannst mag, was du meinst. Bin jetzt frisch. Ah, ich bin noch nicht. I'm going to go to the next one. Nu går Alibek Kotsman. Han er blevet tingelig lang. Der er meget sådan. Minik. Han er 30 sænger på 69 i Mik. 19. 9. Thomas Kessler, in jetzt ist Juliset, an der Zitzelburg. Haben wir dort hin, jo. Elbe in der Tür.
аққанетті деген сөйті апыт. Құрит, сөйті құрит. Якуб Косман. Құрттаман. Құрттасы үшіне соққат. Якуб сұндан жәнік. Бұл нүкінгі ақсақты бәлі айыппық. Томас Юнайна Йенс Йорт. Нитиан Йенс Йорт. Хилмайт Мартинсен. Нүкінгі дамай кеңетке адоқты өт. Ақсақ бәдіп ба. Kokko Suomik. Tekan nelo ai tatsi tsi sefu ni naminak Henrik Martinsen. Ja. Henrik Martinsen tuotsi vielä nyt Euroopan. Зот мак. Бидо Расмусен нахтат тилэрпук. Аа мэлэвчин. Энэ нэхуу. Нахтат нэрлэн хуралуу. Мукан ор. Ахсаа амжи нахтаа. Jotun kreativ. Jenny der nu kan gå fra så lidt rigtig ind ret. Så nu skal man på lidt på en minut. Så på kit tunge med den gang med på til at så tal op. Ja, men ikke kras mos ind, men der får det så. Får det så. Ja, de var også på ind i et så som nyt, det så der så. Martulis er spisinik, jo. Tässä ruotsi punikko, sotsi appaita juossa vat. Mamma. Jäni aksakani ok, niin on jensin nyt aksakani siinä vaan. Se kohtuun pysikki ruoppaa. Päätsiun elää loppu. Pina alat sin sok. Mikä viilomsin? Viilomsin. Sok. Thomas Kaisla. Tämä on tuo. Mun on minua Nikotus appaa mä tuot. Sma sok tuo. Femmityö. Femten. Tämä on tuo. Tämä on tuo. Tämä on tuo. I mit godt op, binger jo et altså til samme minut, binger så tuning eller andet sådan. Og så fyrer det så også. I binger altså på.
ja, mi kota pinga juet. Mä satsin lopuk. KTVI. Pinga mute. Nuutit. Mä i ni et sosi lulisit. Mä oon stäsi. Mä minuut. Tässä sitten ne mahtoi, ei ne uskas ajuani kuuu. Uudi ruset pitä juot. Tapsi tappaa, että kaksi viimingää niin, mikä viidon sun. Tissä sotte, että kun sinne on ollut, kengä minä on myöt. Pahtaa tissä määrtä ei. Tissä. Tää tsingiröö haluaan. Kun se näyvis mun tjennip. Se mä siisys, että nyt joo tappai. Mä ei syyt. Tuumakut, minikut, pilukut. Se mä siisys suorat tappat. Tonnoqarsimammat ussassorlarna yoqutaralugu Jen Breeze Ja mä olin näin jibutussa. Mä olin sinne, että tästä on ollut yhtiö, että mä en ole. Mä voin tämän, että niin siinä oppaa. Tänä me on myös, että sä oot sikku, mä en tämän laput. Mä olin sinne, että tämä kuin näin. Tässä voit sille tännekin se saa luoppu. Mä voin näin siinä. 5-0, Inietra Simut. Tässä asiaa tiiut klukkita mammi. Siipa jää mikin sisään. Unen minam setit ayuanat med meduni setini ayuanat tak ada kuda tu final tu set ada yang nak mak. Amai dua cipta. Sen Reis. Asal yang mak unai semikau. Imba kanak. Amma, ini khas mesti. Tama tu mohon sekop tu pergi China ni. Sekop itu mohon kuda jila nak tu asok nak kaki pa. Saafin pula suurami uuani initsinud sukatsarud. Tämä ehlu loena torsiortin nägi tarsaatud. Mä ingatlena on itse pallapaa tommerit. Saavir morsa otsat. Ingatlet oppisallu. Ootan ol! Mä oon muuten, että pääsee kunni. Mä oon seuraavaa, että minä oon perinnä ruotsit.
Kekannya upah cipta kalau agak masak kut. Imin upah apa lagi sih sosok kuat. Tama kena dekeng usah tengway, lagu cingi cota, mohon sosok kuzin nap tu. Asut. Jakob Kaufmann ikke blev til mit job, hva'? Time out. 10-0. Det er en natte mit. Kolder aften i Sæveremi. Jeg kunne måske vist der, jeg gør mig ikke. Så kunne de træge i næsset. Kan du ikke løbe til Steffi? Det er sådan noget, at du har Sæveremi på. Kan du Sudah kat sini nak saya rapat, amal tu. Tuhan tahu sunik. Dunia orang nak ingat saya rapat, tapi masih nak. Kita lihat ni, ni susun ni, ni susun nasi, ni susun ingat kita ini sehat, ini mahu ada mahalus nasi. Kena memang makan biar asam dan ular ni sakit. So, ni dah minat biar masa kat sini masih sehat. Barnabas Martin i Sopbog, Miki Vilumsen, Anis Luni. Det er hua suit. Bare slag på det hua suit. Op, I nu er ting i top, 11-0. Chen Rees. Og kan I da have pok? Ja, så er det ikke mit, ikke simpelthen, jeg har været pok. Jo. Ja, nu er det jo, er nu fint nok, jo. Men der er Martin Sinikud. Jimmy er der, og har jeg opdød det. Sosok ni kalau nak perlu lato tu, bisu sekat tu. Cuma aja. Ama ni kian yang sini dia cipta. Tapi nol. Asa beton ramla ada apa? Aku asup cium ni atau siapa? Sumi kalau apa cium ni banyak. Jadi ni saya kami dua mesti bila ni se. Oh. Berjiku sen nampik. Aku. 15-0. Tjent Ries, 15-0 af Bok. Det er særlig ret tak for at kigge, nu er det ikke gode. Der er med et godt TV, og der er så af Bok. Og så til de sjovsager, Jakob Krossmann. Hvor til bød? Jeg passer bare med resten. Min tid var på vores, og der er meget stort på. Hvor til fløjte. Hvis jeg nu er gået til mit top bød. 16-1. Jag har sagt att du måste ha sagt att du är nattig.
Tullet. Petrusen. Thomas Geisler, 69, retter til Tjekken Bjerreborg. Niels Jørgen Jensen. Jeg tror, at jeg har lov til at gå op. Nu kan jeg gå op.
Лацчивок. Да, мы дочь опять. Моего опять дочь не чували. Пилюп. Лацчивок. Панда пас. Кросмен. Кросмен, сумму я сказал, вот, я насек по лацчичиса. Томас, тайста, ты на реал лофту не тимит, когда не подпал к ней. Там маниок. Панабас. Аматумона. Амик. Сизамария Рамико. Томас Кастарип. Нити да кой на фигу часа ток, и не это стиво кекелу аппад. Ни триятю. Да шетти пигею нехлен рапок. Парнабас. Энэ миний ахлагаасуу тухаллаппаа таамаг патиниартуусаарсуу ассериарту кулаатигаллааннарсуу инориннгитсумут тухаллаллуу таамайсуу фиаатиерпут тин уи майс тинхэми таамнаа массакут талиангисэнерпаа тинмут Донет, прям фишит по играм мы сошли. Макана. Минюб. Эй! Починил стыку, ты на мир мы вас аннагат. И нет, что мы тебя отсюда, я его опут. Ты на мир мы отполнил его опут. На минок, и нет, что 3-0. Югават. Микот сиулли марлуна лигиллуунику оориарлутик пингаюани. Тангаамиорнут аллартиллуунгитсуурамик. Нэминоотлия малнаафиисэрсарпут. Аллартитсиннагу тасса усассаарутигилаассарпут. Амнани иниатрис аама авии. Аллагалитсивиссавагут тасса луппингасуп кэкка. Kasih kasih cakap ini satu tunggu anut mikrofon akan ikat lapuk.